say it's alright, doing fine. Doesn't really matter if the sun don't shine. It's alright, I say it's okay. We're getting to the end of the day. På Valby Holm er det blevet jul. Ja. Og juleaften er højdepunktet for Sara og de andre venner. Ja, men du kommer til at åbne. Vi havde en aftale, havde vi? God jul. Upsy voksne julespecial. Stream nu på TV2 Play. Ups, vi er voksne. Præsenteres sammen med briller fra Smart Eyes. Velkommen til Alle Tiders Juleshow. Gå ikke glip af Alle Tiders Juleshow på TV2 og TV2 Play. Alle Tiders Juleshow præsenteres sammen med Momondo. A face of a lover with a fire in his heart. A man undercover, but you tore me apart. X-Factor præsenteres sammen med Airtox Letvægt Sikkerhedssko hos Stark. Og Boost.com. Mode, børn, sport, skønhed og bolig. Jonas Vingegaard! Hvor er det vildt, mand! Ja! Argentina, verdensmester! Iskold baghåndsscoring! Og så vinder den! Danmark er tilbage! Juleaften er magisk. Og juledagene, hvor vi leger, spiller og tegner, er næsten endnu bedre. Få inspiration til gaver, der starter julelejen i Legekæden og på legekæden.dk. Lige nu er voksne bjørne i stor fare. De ses som en trussel. De jages. Mange mister livet, og deres unger efterlades alene i naturen. Sultne, udmattede, desperate. Uden nogen chance for at overleve. Sådan begyndte livet for Serafim, der blev fundet hylende ved siden af sin døde mor, der var fanget i en ulovlig fælde. Og Alexander, der lå alene og svækket i grøften langs en øde bjergvej. Hans mor sandsynligvis skudt. Men midt i mørket findes et sted. Et sted, hvor forladte bjørneunger får mulighed for et liv i naturlige omgivelser. Et sted, hvor de får mad, pleje og omsorg. Et sted, hvor du med din støtte i 4 måneder kan være med til at redde liv. I mere end 20 år har vi sammen med bjørnereservatet Liberty i Rumænien givet udnyttede bjørne en ny chance og et trygt liv i fantastiske omgivelser. I dag leger Serafim og Alexander frit side om side med andre bjørne, der har fået en ny chance i livet. Men mange flere bjørne er i nød. De kan ikke overleve uden vores hjælp, uden din hjælp. Støt nu. SMS LIV til 1416 og giv 50 kroner om måneden i 4 måneder. 4 måneder for dig betyder et helt liv for dem. Din støtte går til mad, dyrlægehjælp og et trygt liv i vores skønne reservat. Jul i 365 discount. Derfor får du Irma kaffe til 45 kroner. Stryns leverpostej til en 10'er. Og flere varianter kobærbrød også til en 10'er. 365 discount. Det rigtige sted at spare. Nu er det jul igen. Og nu er det jul igen. Derfor er der gratis spins hele julen hos Mr. Green. McDonald's. Lige til døren. Når du testamenterer til Hjerteforeningen, hjælper du familier, der bliver ramt af hjertesygdom i fremtiden. Jeg får en alvorlig hjertesygdom. Jeg ved det bare ikke endnu. Jeg aner ikke, at min mor blev syg, så lige nu bekymrer jeg mig kun om det at blive. Jeg er lykkelig uvidende om, at vores lille familie bliver ramt af hjertesygdom. Så er der mad!
Jeg kan ikke forstå, hvorfor mor ikke er kommet hjem. Som det ser ud i dag, dør hver 5. dansker af hjertekarsygdom. Men mere forskning kan redde flere liv. Når du skriver Hjerteforeningen ind i dit testamente, støtter du hjerteforskning. Tak. Få svar på dine spørgsmål om arv og testamente på 33 66 99 00 og bestil vores gratis testamenteguide. Få alt til julen i Spar. Blandt andet en ramme Faxi Kondi til 65 kroner, en halv liter Karolines Køkken piskefløde til 6,95, samt en kasse Tuborg eller Carlsberg til 99,95. Og til nytåret, hvor du kan få en 4-retters nytårsmenu til kun 299 kroner per kuvert. Bestil på Spar.dk. Spar. Hele Danmarks lokale supermarked. Velkommen til 888. Det er lavet til at blow minds. Slappe af. Til newbies og gamlies. It's just made to play. 888. Står der fordybelse og nærvær på ønskesedlen? Hos Bog og ID har vi et kæmpestort udvalg af bøger, spil og kreative projekter. Kig ind og få styr på årets julegave. Bog og ID. Altid en god idé. Du holder dig væk og bliver på dit værelse, ellers så lover jeg dig, at du kommer... Hvad har Victor brug for at høre, når hans liv er fyldt med vold, angst og utryghed? Jeg er ikke drukket. Tror du, jeg er fuld? Du er fuld. Hvad har Noah brug for at høre, når far slår mor, og han ved, at det er hans tur bagefter? Hvad har Clara brug for at høre, når den person, hun elsker højst, bliver ved med at sige, at hun ikke er noget værd, at hun er ligegyldig og en fejl? Lige nu er der så mange svigtede børn, der har brug for at høre ordene. Hej, det er børnetelefonen. Er du okay? Vil du være med til at sikre, at vi er her, når et svigtet barn har brug for vores hjælp? Vi får så mange opkald, at vi ikke kan besvare dem alle. Gå ind på børnsvilkår.dk eller sms hjælp til 1217 og støt nu med blot 75 kroner om måneden. Med din støtte kan vi være der og lytte til de børn, der har akut brug for vores hjælp. En samtale på børnetelefonen er tit det vigtigste skridt mod at stoppe det, der gør ondt. Det betyder alt for børnene, at vi er der, når de ringer. Gå ind på børnsvilkår.dk eller sms hjælp til 1217 og støt nu med blot 75 kroner om måneden. Mange børn har lige nu brug for en voksen, der lytter. Vi håber, du vil være med til at sikre, at vi kan være der, når de ringer. I Superbrugsen og Kvickly får du en bid bedre til juleaften med en fersk bærvariant til 55 kroner per halv kilo og dansk flæskesteg fra Bornholmergrisen til 45 kroner per halv kilo. Superbrugsen og Kvickly. En bid bedre hver dag. Gør som julemanden. Find julegaverne i Elgiganten. Så er jeg hjemme. Kommer du? Ja. OK-tur? Jeg tror, jeg er ved at være for gammel til det her. Men det gik fint. Prøv lige at se, hvor jeg var. Fransk Polynesien. Der kunne man godt holde en lang ferie. Jamen, så synes jeg, vi skal tage derhen. Det store julelotto. Vi finder 25 millionærer den 25. december. Køb din kupon i dag. Forkæl dine gæster med en lækker nytårsmenu. 3 festlige retter fulde af god smag, nemt, lækkert og lige til at gå til. Bestil den i butikken til 279 kroner per kuvert. Superbrugsen og Kvickly. En bid bedre hver dag. It's a summer holiday.
Du havde aldrig troet, at du skulle gå helt bananas med familien. Gjorde det alligevel med Sunweb.